Jeg hedder Trine Torp og er uddannet psykolog. Blev færdig i 2000 fra Københavns Universitet og har så været ansat sådan cirka 8 år på børnefamilieområdet i forskellige kommuner, hvor jeg primært har siddet i afdelinger, hvor man har haft både PPR, familieafdeling og sundhedspleje under et. Det synes jeg gav rigtig god mening, så dengang, at den kommune, jeg var i forbindelse med kommunalreformen, valgte at udskille PPR og ansætte mig der, så tænkte jeg, nu var det på tide at forlade den kommunale verden, og jeg blev så ansat som lektor, eller først som underviser, senere som lektor på Professionshøjskolen Metropol. Men jeg står her jo i dag både som psykolog, men også som folketingsmedlem. Og det er sådan lidt en sjov kombination, fordi det er faktisk ikke set før i Folketinget. Der har været en minister, der var psykolog engang, men ellers har der ikke været det før. Og det giver også ær til nogle udfordringer, men til gengæld også en meget spændende erfaring for mig at prøve at få de to verdener til at passe sammen, give hinanden, hvad kan man sige, bidrag til hinanden. Og vejen fra praksis som psykolog til politiker, det har været en speciel rejse for mig, og derfor vil det også være meget sådan det politiske perspektiv, som jeg bringer ind i dag, selvom jeg kunne have lyst til at blande mig vældig meget i det faglige. Men jeg vil prøve at se, om ikke jeg kan holde lidt en politisk kasket på. Men det har ikke været en specielt målrettet og planlagt vej. Den har tværtimod sådan, eller den nok mere bare været drevet af ønsket om forandring. Jeg har som sagt arbejdet med børn, unge og familier før, og det har været utrolig meningsfuldt for mig i det arbejde, når jeg oplevede, at det indebar sådan nogle brede indsatser med mulighed for at se børnenes mistrivsel i deres kontekster. Og særligt, når det har været muligt at finde veje sammen med de voksne, der var omkring barnet. Men jeg erfarede også ude i den praksis, at de gode viljer og progressive kulturer ikke var nok, hvis rammerne ikke var i orden, og hvis forventningerne var umulige at indfri. At det arbejde for eksempel kræver, at der er ressourcer til at se barnet og de øvrige relationer, som barnet indgår i, og følge op på det, man laver. Jeg oplevede også, hvordan menneskers liv i stigende grad blev diagnostiseret. Diagnoserne gjorde en lang historie kort. Det rummede på en og samme tid, som Jens også var inde på, fordele og problemer. Det sikrede genkendelighed, hurtig forståelse, et fælles professionelt sprog og en ensartet behandling. Men det blev samtidig også problemet. For det reducerede problemerne og skabte en grobund for sygdomsforklaringer og en potentiel umyndiggørelse. Behovet for at skabe nogle muligheder for, at kompleksiteten blev taget med ind, den blev større og større med tiden for mig. Og i årene inden jeg tog skridtet ind i en mere politisk løbebane, så var jeg jo lektor på Metropol, hvor jeg underviste på eftervidereuddannelsen og superviserede ude på arbejdspladserne. Og her havde jeg muligheden for at arbejde med de fagprofessionelles refleksioner over problemforståelser, metodiske tilgange og kommunikation. Men jeg oplevede også der, hvordan for eksempel socialrådgivere kom tilbage på efteruddannelse med en erfaring om, at det, de havde lært på deres grunduddannelse om helhedssyn, om etik, om kommunikation, om systematik, at det var rigtig svært at leve op til i praksis på grund af de strukturelle rammer og de betingelser, de var en del af. Så da jeg i 2015, efter nogle år med kommunalpolitik ved siden af mit arbejde, blev valgt til Folketinget, så var der især to ordførerskaber, jeg rigtig gerne ville have. Jeg vil gerne være socialordfører, og jeg vil gerne være psykiatriordfører. Og jeg blev heldigvis begge dele. Og egentlig så ville jeg ønske, at de to ting var samlet. Fordi fra mit perspektiv, så er det ikke meningsfuldt at adskille det psykiske fra det sociale. Inden for det politiske system, der ønskede jeg at arbejde med afsæt i min psykologiske og sociale faglighed. Og det gør jeg selvfølgelig stadig. Men jeg har også måttet erfare, at det er noget meget andet at skabe forandringer via det politiske arbejde. Det har været noget af en udfordring for mig at skulle oversætte faglighed til politiske visioner.
Men noget af det, som jeg satte mig for først, det var at prioritere de forandringer, jeg ville arbejde for, og at finde en overskrift, som kunne være en ledetråd for mig i det arbejde. Og det er så forløbig blevet til håb som behandlingsgaranti, som er min ledetråd. Og herunder en lang række ønsker om at sikre den rette og tilstrækkelige hjælp i tide, at der er fokus på det hele liv og de relationer, folk indgår i, at der er en langt større inddragelse og indflydelse til borgerne, at vi får en bredere palet af behandlingsmuligheder, at der bliver alternativer til psykofarmaka og støtte til udtrapning, at vi giver folk retten til at blive raskmeldt. Og endelig, at psykiske problemer skal ligestilles med somatikken, når det handler om prioritering, men uden at det betyder, at man i øvrigt kan sidestille det. Jeg har oplevet det som en styrke at have de mange mennesker, jeg har mødt i mit arbejde på nethinden, når jeg har skulle behandle lovgivning. Blandt andet de børn og unge, der som reaktioner på belastninger, på traumatiske hændelser og svære vilkår, har psykiske problemer, som de har fået brug for hjælp til. Og jeg har heldigvis også kunne trække på mine kontakter ude i praksis, som har kunne fortælle mig noget om, hvad det er for nogle betingelser for deres arbejde, og hvad det er for nogle strukturelle forandringer, der er brug for. Og egentlig så har det været en rejse fra at skabe forandringer for enkelte børn, unge og familier, til nu at forsøge at skabe forandringerne på et andet niveau. Og jeg ved snart ikke, hvad der er lettest. Det er min erfaring, at det politiske system i høj grad reproducerer gamle strukturer, bygger videre på tidligere politikker, lovforslag og idéer om, hvordan virkeligheden er indrettet og bør forstås. Og i det politiske er der sjældent tale om sådan deciderede lovgivningsmæssige gennembrud, eller dem der, hvor man tager en lovgivning og krøller den sammen og starter forfra. Det er tit ændringsforslag på ændringsforslag på ændringsforslag, og det er også derfor, vi har en meget, meget tyk lovgivning. Der er snarere tale om gradvise forandringer, der til tider kan synes så små, at de i det store billede kan virke lettere ubetydelige. Men over tid, så er det netop de små forandringer, der skaber grobund for reelle forandringer, man kan tage og føle på. Det kræver, at man kan tøjle sin tålmodighed. Man kan godt sådan have en lille revolutionær satan inde i sig, som gerne vil have tingene til at gå lidt hurtigere. Men nogle gange så er det de lange seje træk og reformerne, der er brug for. Og så skal man have evnen til at have blik for de små sejre. Det er en proces, hvor man med støtte fra organisationer og praktikere arbejder sig hen imod forandringer, der kan blive afsæt for nye idéer og måder at gå til problemstillingerne på. Hvad kan så sådan nogle forsøg på forandring være, når man er i et politisk system? Altså her er nogle bidder af min politiske hverdag. Det kan for eksempel være, at vi får nogle sætninger ind i den nye aftale om forskningsreserven, der sætter midler af til forskning, der undersøger de reelle effekter og bivirkninger af psykofarmaka versus non-farmakologiske interventionsformer. Det kan være ved at stille en byge af spørgsmål til ministeren om overdødelighed og overmedicinering i psykiatrien, og de store forskelle, der er rundt omkring i landet i diagnostiserings- og medicineringspraksis. Det kan være et vedvarende politisk fokus på, at socialpsykiatrien har brug for et løft, fordi livet leves i hverdagen og ikke på hospitalstuen, og at det er gennem den langsigtede og helhedsorienterede indsats, at man kan få magten over livet tilbage. Det kan være at fremsætte beslutningsforslag, der kontinuerligt sætter fokus på, at behovet for alternative behandlingsformer til psykofarmaka, som dermed tvinger Folketinget til at tage stilling til den nye viden og de nye metoder, der er. Det er langsomt at sætte en dagsorden, der bevæger sig ud over psykofarmaka og de kortsigtede effekter og tendensen til at se alting i syg og rask. Det er at kæmpe for en politik, der i højere grad har blik for problemstillingernes kompleksitet og menneskers hele liv. Så derfor så starter mange af de små forandringer også i sproget, i måder vi italesætter problemet på.
Taler vi om patienten, eller borgeren, eller mennesket? Har vi blik for det sygelige, for rettighedsperspektivet, eller for eksistensbetingelserne? Magten, og det behøver jeg ikke at sige, tror jeg, i det her forum, det ligger jo som bekendt i, hvordan vi stiller spørgsmålene, og hvordan vi italesætter problemet. Men helt konkret, så kommer sådan en kamp til udtryk i psykiatriens opdeling i behandlings- og socialpsykiatrien, som der lovgives om fra to forskellige ministerier, nemlig Sundhedsministeriet og Socialministeriet. På den måde så kommer psykiatrien til at lide under, at de to systemer lovgiver med blik for grundlæggende forskellige logikker. Sundhed ser for eksempel gennem dikotomien sund-usund, rask-syg, mens social ser gennem dikotomien trivsel og mistrivsel. Det kommer også i det politiske til at have betydning for problemløsningsmodellerne, der foreslås. Et blik skærpet på, hvordan man fjerner eller dæmper symptomer, ser ganske andre løsningsmodeller end et blik skærpet på det levede liv, de sociale relationer osv. Systemernes blik er med andre ord også det, der gør dem blinde. I dag der tegner der sig en tendens, hvor psykiatrien i højere grad bliver set som en opgave for sundhed snarere end for social. Det afspejler sig blandt andet også i de seneste satspuljeforhandlinger, hvor alle initiativer lige fra, altså fra regeringens psykiatriudspil og de initiativer, der lå der, lige fra sådan lavtærskeltilbud til psykologhjælp, til socialpsykiatri og til hospitalpsykiatrien, det blev alt sammen forhandlet i Sundhedsministeriet med de logikker, som det indebærer. Man kan argumentere for, at mange af systemets paradokser opstår i kampen om at definere problemet. For eksempel opstår der et modsætningsforhold, når en herskende tilgang er recovery, som psykiske lidelser stadig samtidig med at psykiske lidelser stadigvæk også i lovgivningen forstås som kroniske. For hvordan kan man have et diagnosesystem, som er bygget op omkring, at man kun har en diagnose, så længe man lever op til kriterierne for den, og så samtidig ikke have mulighed for at blive raskmeldt, når man ikke længere har symptomerne? Her er det oplagt politisk at stille forslag om, at det bliver ændret. Et andet eksempel, det er modsætningsforholdet mellem ambitionen om empowerment og inddragelse af patienten på den ene side, og så den determinisme og umyndiggørelse, som patienter oplever, når deres symptomer forklares som diagnostiske kategorier med dertilhørende behandlingsmuligheder. Her er det oplagt politisk at arbejde for, at borgernes egne perspektiver på, hvad der er hjælpsomt, får langt større plads. Sundhedslogikkens legitimitet, den opretholdes også af den økonomiske logik, af effektivisering, af standardisering og af krav om udrednings- og behandlingsgarantier, som forudsætter, at man hurtigt bliver udredt og diagnostiseret med henblik på at blive placeret i en behandlingspakke. Her er det en politisk opgave at udfordre de styringsmekanismer, som spænder ben for, at der kan gives den hjælp, som reelt gavner den enkelte. Når jeg fremsætter beslutningsforslag i Folketingssalen, som udfordrer den eksisterende praksis, for eksempel ved at foreslå obligatoriske udtrapningsplaner eller ret til medicinfri behandling, ja, så bliver jeg mødt med sådan nogle argumenter som, at jeg ikke har tillid til de fagprofessionelle. Det er ofte psykiaterne, så jeg får at vide, at jeg ikke har tillid til deres vurderinger. Eller at jeg er fortaler for et mere rigidt og firkantet system, der ikke sætter den enkeltes behov i centrum. Og det vil jeg jo selvfølgelig ikke selv mene er tilfældet, snarere tværtimod. Men det tegner et billede af, at det er utroligt vanskeligt at lovgive på det psykiatriske område, når et flertal i Folketinget er nervøse for, at for eksempel indførelsen af en obligatorisk udtrapningsplan presser udtrapning ned over borgerne, inden effekterne af den udskrevne psykofarmaka er kendte. Det kritiseres, at man fremlægger en plan for, hvordan borgeren kan komme af med sin medicin allerede ved opstart af medicinen, fordi vi ikke kender effekten af medicinen, inden behandlingen iværksættes. Fra mit perspektiv,
Der ligger fejlen ikke i, at vi tilbyder borgeren en plan for udtrapning af sin medicin, men at vi faktisk ikke kender effekten af medicinen, inden behandlingen iværksættes. Det handler for mig om, at vi netop skal have kortlagt virkninger og bivirkninger af psykofarmaka, så brugen af psykofarmaka ikke i så høj grad bliver et eksperiment, men funderet på en solid forskning og faglighed og med blik for alternativerne. På samme måde så er lovgivningen på det psykiatriske område ikke et udtryk for, at vi som politikere ikke har tillid til psykiatriens fagpersonale. Snarere der er det fra mit perspektiv et spørgsmål om at sikre, at alle borgere har adgang til forskellige behandlingsmuligheder, uafhængig af, hvilken region eller kommune de er tilknyttet. Det er et ønske om at skabe en kultur, så borgerne ikke oplever store skift eller forståelseskløfter, når de overgår fra for eksempel behandlings- til socialpsykiatrien. Og det er også et ønske om at give fagpersonale nogle ordentlige rammer for deres arbejde, så de føler, at de kan udføre deres arbejde ordentligt. Psykiatriens løsninger afføder sine egne problemer. Personligt så tror jeg ikke på, at psykiatrien, som den er indrettet i øjeblikket, er i stand til at løse de problemer. Jeg tror, vi har brug for at tænke i nye baner, at vi har brug for at forske i nye løsningsmodeller. Men i det politiske system er der ikke enighed om det. Nogen vil hæve det, at psykiatrien, som den er indrettet i øjeblikket, er i stand til at løse de problemer, der den selv afføder i form af blandt andet genindlæggelser, fejldiagnostiseringer og et presset personale. Men det er jeg meget i tvivl om. Man kan sige, at systemet kæmper for sin egen selvopretholdelse. Systemet knytter an til nogle løsningsmodeller, der ikke strider mod dets egne idéer, værdier og forståelseshorisonter. Systemet tror stadig på, at det selv kan løse de problemer, det producerer. Men systemets blinde plet er netop det blik. Det, at man kun ser det, det ser, og ikke ser det, det ikke ser. Med andre ord, så er det kun et nyt system med et nyt blik, der kan tilbyde nye løsningsmodeller på problemstillingerne. Derfor skal vi også ud over diskussionen psykofarmaka for eller imod. Lad os se på effekterne på kort og på lang sigt, bivirkningerne osv., uanset om det handler om psykofarmaka eller andre interventionsmuligheder. Psykofarmaka er et redskab, men ikke nødvendigvis den bedste løsning i alle tilfælde. Andre interventionsformer kan være mere relevante, hvis de altså er tilgængelige. Og når vi taler om tværfaglighed, sundhed og social, de tilbyder to forskellige blikke, som jeg har været inde på, der altid vil være i konflikt, da deres logikker er grundlæggende forskelligt. Målet må være at prøve at skabe et system, hvor de logikker i højere grad understøtter hinanden, centreret omkring borgeren og hvad der faktisk virker og giver håb om bedring. Og vi må se på, hvor i forandringspotentialet ligger, set fra hver vores position og faglige perspektiv. Der bliver nødt til at blive skabt enighed omkring de idealer, vi har. Idealer om et system, der giver mennesker mulighed for at genvinde magten over deres liv. Og de idealer, de skal skabes på tværs af organisationer og fagprofessioner, så kampen bliver en fælles kamp med et fælles mål for øje, snarere end en kamp for egne snævre faginteresser. Tak.